Hejsa og velkommen til den her video her. Jeg undskylder for, at jeg ikke har uploadet i særlig lang tid, men det er altså fordi, jeg har været på Skanderborg Festival, og ja, det har været en uge, og jeg er lige kommet hjem. Så derfor vil jeg bare lige sige undskyld for, at det er i hvert fald over en uge siden, at jeg har uploadet en video. I dag, der skal I se en video, og det er en outfit challenge ude på Strøget i København, hvor det går ud på, at to af mine venner, de tager hver sit outfit på, og så går vi hen og spørger alle mulige forskellige folk, hvilket outfit de synes er pænest. Og så tæller der ligesom point op i hjørnet, og så til sidst, der får vi så at se, hvem der vinder, og hvem der har det fedeste outfit. Men jeg tænker lige bare, at vi skal hoppe hen til videoen, så den kommer her. Okay, så det første outfit, jeg har her, det er en H&M t-shirt, sådan en oversized loose-fit, bare helt basic. Så har jeg en taske her for weekday, et par bukser fra Morgan, og så et par Birkenstocks, fordi du ved, det er sådan lidt sommervej, så det er halvvarmt. Så har jeg nogle smykker på også. Bukschain og lidt et ur og sådan noget. Så yes. Mit første outfit, det er den her nummer 9 t-shirt. De her nummer 9 sweatpants. Mission Marcella sko. Og så den her Prada bag. Pack. Tom selv, du er sej. Gang, gang. Hvem har det fedeste tøj på? Er det Cleo eller er det Hammer? Begge to Hammer. Okay, super. Tak for det. Okay, drenge. Hvem her har det fedeste tøj på? Er det Hammer, eller er det Cleo? Det er et godt spørgsmål. Har min hvide? Fem i orden. Sådan. Hvem her har fedeste tøj på? Er det Cleo, eller er det Hammer? Et point til Cleo. Det er fem i orden, mand. Tak for det. Ha' en god dag. Okay. Jeg har sat billede bag. Ja, selvfølgelig må jeg det. Hvem her synes, jeg har fedeste tøj på? Er det nummer 1 eller nummer 2? 1. Jamen for helvede, mand. Du skal lige give mig high five, Hammer. Det er ikke sjovt, mand. Bare lige svare på, hvem har fedeste tøj. Er det nummer 1 eller er det nummer 2? Nummer 2. Nummer 2 derovre? Ja, jeg siger nummer 1. Nummer 1 derovre? Nummer 1. Okay, 2 til nummer 1 og 1 til nummer 2. Hvem her har fedest tøj på af de her to? Er det nummer 1 derovre eller nummer 2 her? Nummer 2. Nummer 2 der? Nej, det er mig, der er nummer 2. Hvem synes du? Ham der. Ja. Okay, hvad med dig? Okay. Ham. Ja, vi ses, drenge. Ha' en dejlig dag. Hej. I skal bare lige hurtigt svare på, hvem der har fedest tøj på de to der. Jeg ved, hvor mange svært. Ej, så må jeg faktisk sige markeren her. Markeren her, de hvide. Den er faktisk voldrejst. Okay, så du går med ham herover? Han er udelukkende taske. Jamen, tak for det. Hvem har det fedeste tøj på her af de her to? Ham herover. Hvem har det fedeste tøj på af de her to? Cleo? Det er Magnus. Det er Magnus, ja. Henrik, du er tak. Er det nummer 1 derover eller nummer 2 her? Nummer 1. Okay, det er i orden. Hvem har fedest tøj på? Er det nummer 1 derovre, eller nummer 2 her? 1. Det er fandme i orden, drenge. I må have en dejlig dag. Tak for det. Hvem har fedest tøj på? Er det nummer 1 her, eller er det nummer 2 her? Nummer 2. Nummer 2 derovre? Nummer 2. Ja, okay. I fik med tøj på, drenge. Er det nummer 1 derovre, eller nummer 2 her? Nummer 1 der, og nummer 2. Hvad siger du? Nummer 2. Ja, det er i orden, drenge. Tak for det. Okay, hvem synes, jeg har pænest tøj på? Er det nummer 1 herovre med en rød, eller er det nummer 2 her med en blå? Nummer 1 med en rød. Nummer 1 og nummer 1. Super. Tak for det. Ha' en dejlig dag. Okay, drenge. Hvem her har fedest tøj på? Er det nummer 1 med en rød, eller er det nummer 2? Jeg siger nummer 2. Har man blå. Har man blå. Hvem gjorde den? Status. Lort. Status. Jamen, det er fedt. Altså, jeg vinder over alt, og han sidder og græder derovre, så det er... Planen er nu, vi bare lige skal have en kold øl, og så sidder hygges, der er mega varmt. Og så tænker jeg, at bare, vi kører videre med at finde den endelige vinder af dagens outfit battle. Dagen til tarvet. Jørgen Let. Ja tak. Ja tak. Hammer. Jeg synes, hoodien er virkelig fed, og chainen der er også fed. Men dine sko, synes jeg, trænen er fed af dine tøj. Jeg synes, det viser. Okay, nummer 1. Nummer 1 derovre. Det er sgu. Okay. To stemmer. Hammer, dab lige. Hvilket outfit synes I, der er pænest? Er det ham min røde, eller ham min blå? Jeg siger den blå. Det er i orden, drenge. Tak for det. Ha' en dejlig dag. Drenge, hvem har det fedeste tøj på? Bare stem på navn. Hammer eller Cleo? Magnus Hammer. Fuck ja, jeg hedder jer alle sammen. Jeg går hjem. Jeg lige var det fineste. Ja. Ellers sammen, tak for at du kan se med. Det var en fornøjelse. Hvis du godt kunne lide, hvad du så, så husk at smide en like på den video her. Det og smid et foto på Victor Cleo og Magnus Hammers Instagram. De har været så søde. Jamen, de har været så søde at deltage i dag, så det var en stor hjælp i hvert fald til dem. Tak for at du gav med. Mit navn er Alexander Signorter. Håber du smider et like, subscribe. Vi ses forhåbentlig i min næste video. Hej hej. Hej.